Vi skal nu se en film om Struer Statsgymnasium, lavet af Erling Schmidt, student fra 1956. Sproglig student, og som man kan se, så har han fået assistance af hr. Johansen. Det er lektor Johansen, som lavede skolens første film i 1953. Her ser man banegården, som ser ud nogenlunde ligesom den gør nu, og man ser eleverne kommer gående til skole. Næsten de samme klip har man. Jeg tror næsten det er klip fra Johansens Skolefilm fra 1953. Men nu er vi altså i 3. S 1956. Vi følger deres sidste uger på skolen, og det er den klasse, hvor Erling Schmidt, som har lavet filmen, gik i. Her ser man, at man taler ned til sidste skoledag. Erling Schmidt har været så venlig at sende skolen en kopi af filmen på VHS. Han har været læge i Horsens i en række år. Vi ser hans sproglige klasse i et af de aflange klasselokaler. Her ser man lektor Stager Larsen, også kaldet Stæren. Han var biologilærer på skolen. Jeg gik selv på skolen fra 1962 til 65 og har haft Stæren til biologi i 3.G. Han var da 70 år og var vikar, fordi man ikke kunne få en biologilærer. Han var en elskelig ældre herre. Den positur, han sad med der, den kan jeg huske lige så tydeligt. Her ser man nogen af det ser ud som om de ryger, så er det 3.G'erne, der sidder for hen ved gavlen af skolen, hvis de ryger i hvert fald. Der var nogle særlige privilegier for 3.G'erne. Her ser man et kig ned over skolegården. I ser gymnastiksalen i baggrunden, der hvor der nu er lærerværelser i de vinduer der. Man ser læskuret og drengetoiletterne, der lå til venstre. Her ser man læge Krogsøs hus. Det har også dengang været lægebolig. Her er simpelthen den der lille gårdhave, jeg omtalte før, hvor 3.G'erne måtte være. Dette er skolens rektor, Ejner Mathisen, der blev udnævnt til rektor i 1946. Han underviste i oldtidskundskab og fransk. Så har vi spisefrikvarter, og som man kan se, så fik den klasse i hvert fald lov til at spise i klassen. Jeg ved ikke, om det var et særligt 3.G-privilegium. I Johansens Skolefilm fra 48 til 53 spiser de nede i frokoststuen, som lå nede i kælderen i et sydvendt lokale i kælderetagen. Her ser man dem forberede sig, også selvom det er frokostpause, så skal der læses lektier. Skolegården igen med gymnastiksalen i baggrunden. Der må ryges ved gavlen, og i den gårdhave, der var, hvor der nu er parkeringsplads. Her ser man i forgrunden gårdhaven med et lille solur. Det er altså der, hvor der nu er parkeringsplads hen i nærheden af Kronhammers skulptur, de nu står og ryger. Man ser skolebygningen i baggrunden. Mange af de der 3.G'ere har tilsyneladende røget. Der var mange privilegier på skolen dengang. For eksempel så var det kun 3.G'erne, der måtte gå ind af hovedbygningen. Alle måtte gå ud af hovedbygningen, fordi man skulle måske nå toget i en fart. Men der var ikke nogen, der måtte gå ind af hovedbygningen ud over lærerne og 3.G'erne. Her spiser man is og flødeboller, sikkert købt nede ved Fruen, en lille slikforretning, der lå nede over for banegården, som vi skal se nogle billeder af den der slikforretning senere. Her ser vi gårdvagt. Når man ser den der meget karakteristiske måde, man gik frem og tilbage i frikvartererne. Man stod ikke stille, men gik frem og tilbage med sine venner og veninder.
Og så leger man lidt. På det tidspunkt var der jo også mindre elever på skolen, i det man havde mellemskole, første, anden, tredje, fjerde mellem, og man havde en overbygning på mellemskolen, der hed realklassen, så man havde realeksamen. Så det vil altså sige, at fra 6. klasse og op efter kunne man gå på gymnasiet. Vi ser igen et glimt af gårdhaven, og vi ser de vandrende elever i frikvarteret. Der ser man i baggrunden pedellen Hans Trudsøs privatbolig. Man ser også her, at eleverne skulle stille op. Det var nu kun de små elever, der skulle stille op på række inden timen. Det vil sige, at mellemskoleeleverne skulle stille op på række. Og så måtte de gå ind, når læreren gav tilladelse. Derimod alle 3.G-elever, det var også et privilegium, der har man den strenge gårdvagt. Alle 3.G-eleverne, men så vidt jeg husker også generelt alle gymnasieelever måtte gå direkte ind i klasseværelserne, når klokken ringede. Så skal man have Johansen, som har været med til at lave filmen. I kan se, at pigerne de skal lige smukkeseres lidt, inden de skal ind til Johansen, der var skolens charmeur. Og så er man klar til at gå ind til timene. Der kommer Johansen, der skal give tyske stile tilbage, ser det ud til. Johansen underviste fortrinsvis i tysk. Han havde dog engelsk som hovedfag, men han stammede ned fra det sønderjyske og holdt meget af tysk, og var altså tysklærer, som man kan se, at han ikke helt tilfreds med stilen, og den måde, den bliver leveret tilbage på, kunne jo også tyde på det, at pigen er noget chokeret over den karakter, men der er dog et lille smil på læben. Johansen var elsket af mange, men også frygtet af en del. Han var en barsk lærer, men også en humoristisk lærer, så vidt jeg har fået fortalt af hans tidligere elever. Og det ser ud som om, at pigerne morer sig vældig meget over hans time. Det ser ikke ud som om undervisningen har været kedelig. Jeg ved ikke, om det er filmens redaktør, man ser række fingeren op der. Det kunne det måske være. De billeder her er meget interessante, fordi de er taget ud fra skolens nuværende idrætsplads i dens første spæde start. Og der kan man jo se, at det er utroligt, når man ser, hvordan byen har udviklet sig i dag. Det er utroligt, så lidt bebyggelse der er omkring. Det er jo næsten fuldstændig som om det er ude på landet. Man kan se, at der er marker bagved. I dag ligger det jo midt i et villakvarter og tæt på Østre Skole. Vi ser fodboldkampe. Jeg ved ikke, om det er en kamp mod nogen udefra. Struer plejer at spille i blå og hvid stribe, og det kunne det godt se ud som om, at det var Struer Statsgymnasium, der var det ene hold. Igen et interessant kig ud over markerne i baggrunden. Så er der nogen, der har været ude på den store tur. Det var sådan, at man i nogle idrætstimer måtte løbe rundt i byen i en stor tur, og så skulle man have bad bagefter. Hurerne prøves. Det skete nede ved den lokale manufakturhandler. Det er ikke sådan som nu, hvor man køber dem centralt fra en hueproducent. Her bliver de prøvet. Det er ganske vist lidt mørke billeder, men de bliver altså prøvet nede ved manufakturhandleren. Ja, det er jo en 3.G'er, der må gå ind ad hoveddøren, som ser ud nu, som den gjorde dengang. Så skal man have dansk med fru Undmark. Fru Undmark underviste i dansk og musik.
Hun havde et stort kor på skolen, kaldet Englekoret. Hun boede i Holstebro. Det der er skolens mest elskede lærer, og den lærer, der har haft størst betydning, det er Gunnar Sandfeldt. Gunnar Sandfeldt underviste i dansk og historie, men også i oldtidskundskab og religion. Han har haft meget stor betydning for skolen. Han har skrevet om skolens historie, og han har været med til at starte de fleste aktiviteter på skolen. For eksempel Blækuglen, skolebadet i 1938. Knyks har han været med til. Men der ser man lektor Grove, dansklæreren, lektor Konradi, fransklæreren, der blev dræbt ved en trafikulykke i 1968. Og man ser igen et klip af et glimt af Jyllandsgade og banegården nede i baggrunden. Så er det vist lektor Grove på sin knallert. Ja, lektor Grove. Han var dansklærer på skolen, havde tidligere undervist på balletskolen i København. Senere fik han bil. Jeg har hørt, at han var frygtet af alle, når han kørte bil. Ja, skolen er slut. Det er nok klokken 2, og eleverne fra 3. S 1956 kan tage hjem eller tage med tog, dem der boede udenbys. Der har vi fru Højland, Gudrun Højland, havde den der slikforretning, hvor de nu har været inde og købt slik, eleverne fra 3. S. Der ser vi slikmutter i midten. En meget populær og venlig dame, som man også kunne hente trøst hos, hvis det var sådan, at lærerne havde været efter en. Som sagt var skolen et oplandsgymnasium, og mange skulle med tog. Vores elev, der har optaget filmen, boede i Skive, men de her optagelser er nok fra toget mod Holstebro, fordi vi ser fru Unmark, dansk- og musiklæreren, sidde i toget, og hun boede i hvert fald i Holstebro. Så det er nok toget fra Struer til Holstebro, man ser. Det er den første del af Erling Schmidts film, der nu er slut. Filmen har en anden del, som foregår i Erling Schmidts hjemby Skive. Først ser vi studenter i eksamen fra 1956. Vi ser igen billeder fra skolens gange og studenterhuen, der sættes på. Billedernes kvalitet er jo som sagt ikke så god her i starten af den anden del. Her ser man så fortovet foran gymnasiet, og klassen skal have taget studenterbilledet. Ja, man ser den gamle hoveddør, den gamle bygning. Sandsynligvis er det hele overgangen her med flaget foran hovedbygningen. Glade studenter. Så skal man op på vognen for at køre rundt i byen, og ofte var man nede på rådhuset og få et glas vin og ønskes tillykke af borgmesteren.
Og derefter gik turen ned til anlægget, hvor man dansede omkring Struer-pigen. Så kører man hele klassen. Så er vi vist nået ned til anlægget. Ja, der danses omkring Struer-pigen. Der holdes en tale. En af studenterne holdt tit en tale ved den lejlighed. Det har åbenbart været en regnfuld dag efter påklædningen at dømme. Men som traditionen jo foreskriver, så tager man rundt og besøger forældre ved sådan en dag. Og ligesom i dag, så har man altså kørt i hestevogn, hvis det er muligt. Her ser man et besøg ved en af forældrene sandsynligvis. Jeg er ikke klar over, om de her billeder de er fra Struer, eller de er fra Skive, hvor jeg ved, at Erling Schmidt kom fra. Jeg tror næsten, at vi befinder os i Skive. Der kørte man jo sandsynligvis også rundt til forældrene i hestevogn. Der serveres fine drinks. Man kan se, at der ryges cigaretter. Mange, som vi også så tidligere i filmen, så var der mange af studenterne, der røg, sandsynligvis flere end nu. Så er vi på besøg i en større have hos en af forældrene. Igen er det umuligt for mig at afgøre, om det foregår i Skive eller Struer.
en lidt træt student, men det bliver jo sidst på dagen efterhånden. Det kunne have været morsomt at have lyd på. Ja, det var altså slut på Erling Schmidts skolefilm. Tak fordi du så med.